Velfærd Syddjurs er vigtigt, at det er ledere og medarbejdere, der har med tingene at gøre, der deltager, sådan at vi kan få fælles viden delt, og vi kan få nye idéer i fællesskab, både på baggrund af de teknologiske nyvindinger, der er sket her inden for de senere år, med de ting, som også vi ved er på vej. Jamen, jeg glæder mig meget til at se den dynamik, der kan være mellem både medarbejdere og de indlægsholdere, der kommer og skal inspirere os. Jeg glæder mig til at se, om det ikke giver nye idéer, som også kan bringes videre ud i virkeligheden og være med til at kvalificere de ting, vi allerede gør. Der forventes af os, at vi går ind og får udviklet velfærdsteknologi også i Syddjurs. Det er vi fælles ansvarlige for, og derfor er det utrolig vigtigt, at vi er nogle af de ledere og medarbejdere, der har med det at gøre, når vi mødes til en velfærdskonference. Velfærd er en ting, som borgerne forventer af os, at vi udvikler i kommunen. Velfærd er i moderne sammenhæng meget præget af teknologi, og der sker hele tiden noget, som vi skal være fælles om at få udviklet, for ellers så virker det ikke rigtigt for borgerne.